Nu skulle vi ved at være tid til noget mere kæt PvP herinde på Freakville. Og det er jo... Ja, det skal vi. Vi spiller mere kæt PvP. Så jeg tror lige vi starter med det her. Og så tror jeg også bare vi går i gang med det samme. Så... Hold på det. Opvendt igen. Yes, så er det jo bare... Dræb dem her. Og han har et eller andet sindssygt på ham. Nej, han er Sapiens. Eller nok begge eller andet. Ah, nej, den er vildt. Jeg synes det. Ja, rip. Vi prøver igen. Bum. Sådan der. Så prøver vi sgu lige igen. Ja, det vil jeg gerne. Det er nogle pets, der dem virkelig lige ved, hvad de gør. Jeg tror bare, de skyder ind i stedet, det gør, hvad de gør dumt. Nå, så går vi i gang. Så er vi i gang. Så vil jeg bare dræbe dem her. De har lige respekt. Jeg tror lige, vi lader den krig der være alene. Vi begynder bare lige på at skyde dem med en bue og gå væk. Fik ham, tror jeg. Jeg tror det også fik ham. Ikke lige sikker. Der var i hvert fald en, der fik hvem. Der var i hvert fald en, der fik en. Oh shit. Kommer der fandme en hel masse? Nej, nu kommer der mange. Det går ikke så godt det her. Nej, gå væk, gå væk. Så jeg havde ikke lige skudt der, og så jeg har været død, men det er så været lige meget. Jeg døde alligevel. Jeg kan så. Så prøver vi igen. Så prøver vi bare igen nu. Skal jeg aldrig på mikrofonen? På ham der, vi ser ham. Skal det der. Han der. Han er ikke stikke helt den bedste. Han er en kit. Hvorfor har han ikke taget noget kit? Ja, det er vist lige meget nu. Nej, vi teamer med ham der. Vi dræber ham her. Ham der, og så teamer vi med ham der. Okay, det gør vi ikke. Nej, rolig. No. Jeg tror lige, vi kommer til at være sammen med ham, så vi lige kunne have en på holdet, men det er også ikke. Og jeg er ved at uploade en anden video sammen med mine venner, så den kan I bare gå ind og se, når den også lige er uploadet. Når den lige er uploadet færdig. Skal lige dræbe ham her, kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor kan... Hvad? Jeg stod jo sådan ret langt væk fra ham. Jeg stod ret langt væk fra ham, jo. Det går ikke så godt, det her. Vi prøver igen. Kan du have? Er det ikke passe, vi ikke kan klare dem? Kom så. Så prøver vi. Tag dem så. Kom så. Kom her. Stå nu stille. Ja. Fik jeg ham, eller fik han ham? Jeg har fået 4 kills. Jeg havde kun 3, så jeg fik ham nok. Ham der han sådan lidt sindssygt om der. Ja, så det er bare at stå mod. Nå, gå nu væk. Det var ham der. Nej, rolig. Nej, rolig. Okay, jeg tror lige, vi kan teame, men det kan vi så ikke. Det har han ikke vist helt med det. Så prøver jeg jo igen jo. Rasmus Master. Fedt navn. Jeg har egentlig ikke set, hvad der står her. Men lige meget, vi spiller bare. Så vi prøver igen. Vi prøver bare igen. Kom nu. Nå, det er ham der. Nå. Kom nu. De andre kids ser de sin nice ud. Jeg har ikke bestemt de andre. Hvad? Når de er ude af drift, er okay. Kitty-chan. Op til Lorena. Op til alt muligt. Hvem det er en chat her, hvad kan vi med det? Det koster de der penge der, ja. Jeg serverlæg, jeg tror server den lægger lidt nu. Han dræber mig 100 V, han dræber mig. Ja, det er selv, han prøver. Men det var en krig uden mig. Altså det var mig og ham krig.
1 ved 1. Det betyder 1 kun. Det der marked der. Hvad er det for noget? Marked. Nå, det er bare alt muligt mærkeligt. Men det vi lige kan, det er det her. Lige så tit du vil. Du kan ikke sælge eller dræbe et kætter. Nej, det kunne jeg vist ikke. Det kan fedt, hvis man lige kunne sælge det, men det er også lidt ned. Ja, lidt nederen. Det tager vi. Nej, okay, de er for mange herovre. Hvorfor er der så mange krig herovre? Jeg kan også tage så. Nej, vi timer. Rolig, nej, rolig nu. Spilledrengen. Spiller han meget, eller? Ja, kom så, Panda, vi tager dem. Tag dem så. Jeg hjælper dig. Vær rolig. Ej, pis. Han var i fobe. Fik ham fandme. Rolig nu, lille ven. Er det bare en 2v2 her, eller? Nej. Nej, jeg synes bare, vi skal team det der. Skal vi? Okay, det vil jeg gøre med til. Jamen, så dræber jeg dig bare. Eller du dræber mig, det ved jeg ikke. Det er lige mig. Ups. Den der. Jeg kan ikke det godt, det der. Jeg tror snart, videoen slutter igen. Det er blevet meget korte, men det er fordi, jeg kan kun optage i 10 minutter. Jeg kan kun optage i 10 minutter, så derfor så går det lidt nogle korte videoer. Men det er jo så. Det skal jeg nok have lavet om på det pludselig. Så lige få nogle andre programmer, jeg kan optage med, så bliver det længere. Men det stopper nok snart. Det er 6-7 minutter nu. Den lægger serverlæg. Fik jeg ham, eller fik han mig? Det ved jeg ikke. Ingen ved det. Han har lidt håb, ham der, han ikke? Nej, sygt. Han har bare noget sygt arbejde. Vi fik ham det. Han skal dø. Nej, han har bare. Nej, det er ikke. Træls heller ikke det. Han sniper mig. Han kan bare ikke. Han kan finde ud af at ramme ham der. Men det kan jeg. Jeg rammer næsten hver gang, jo. Tag så. Vi tager ham. Ups, forkert. Ja, vi fik ham. Nej, rolig nu. Jeg gør ikke noget. Hvorfor dræber du mig? Jeg tror, jeg var så. Jeg troede, vi spillede team med ham, men det gør vi så ikke. Der er godt nok mange heroppe. Det er da helt vildt, så mange der spiller herinde. Men det var sjovt nok jo. Ej, nu skal jeg lige spille ham der. Han der ikke havde noget skin her lige før. Eller noget armor her lige før. Det er ham der igen, er det ikke? Nej, det er det ikke. Han havde andet sådan en eller anden gaming eller noget. Vi tager ham der. Nej, han skal dø nu. Vi tager ham der. Der. Ja, lad ham dræbe mig. Ikke dræbe mig. Kom du, vi tager ham. Den lille mand her. Hvorfor dræber han mig? Det er ikke fedt. Det er ikke fedt, at han dræber mig hele tiden. Nå, men jeg tror, jeg stopper videoen lige med. Når jeg lige dør, så stopper jeg. Så må vi lade mig dø. Så får jeg en længere video. Nu fik jeg også lidt længere video, end jeg plejer, men tror jeg i hvert fald. Når jeg lige dør, så stopper jeg. Det er han der bare er med alt sammen. Men nu er han så meget god nok. Han skal bare et slag eller sådan noget. Så jeg har mange slag her med. Skal ikke have mange slag ham der i middel dem sådan her. Men nå, jeg tror bare vi stopper videoen nu. Så husk at like, kommentere og subscribe til næste video. Ses.